Så er vi lige ude i haven. Det er aften nu her, og jeg er lige blevet færdig, og I kan se den ene pind. Og det begynder at regne. Den ene pind er kommet ud igen. Og det er ikke fordi, der er noget problem derinde. Det er bare fordi, de sidste 2 beboere er kommet på plads derinde. Og der var jeg jo altså nødt til at lave et lille bur derinde. For at undgå slåskamp og sådan noget. Fordi det er sådan med Australops, de har jo deres daglige rutiner, de er faldet til her. Det er deres territorium. Og når jeg så lige pludselig finder på, at jeg skal have 2 mere, som jo hele tiden har været planen, at jeg skulle have kæmpe Jersey ind, så er jeg nødt til at gøre det, inden at de 4 Australops ligesom gror fast i deres daglige rutiner. Fordi så vil de endnu sværere ved at acceptere et nyt hold. Fordi høns, fugle generelt egentlig, er meget territoriepræget, ikke? Så derfor så var det nu, det skulle ske, og de er så kommet ind nu, en hane og en høne af kæmpe Jersey. Jeg vil gerne vise jer det, men I kan ikke se noget derinde lige nu. Der er helt mørkt derinde. Og så er de stresset. Så det er så, I skal nok få lov at se dem. Det bliver bare lige lidt senere. Men de andre, de har det fint, og det er jo nu, når man henter de her nye, så kan jeg også se, hvor meget minen herinde er vokset, ikke? Men Australops, som jeg jo startede med, er fuldstændig tam nu. De kommer hen til mig, når jeg kommer ind i hønsegården eller hønsehuset. Og alt kører bare. Der er ikke noget at... Men den her gang, der synes jeg, vi skal kigge lidt på hvidløg. Og hvad vi kan gøre for at forhindre sådan noget som... hvad hedder? Tabte jeg lige tråden. Det er det der med den der tråd, ikke? Indvoldsorm og sådan nogle ting. Hvordan vi kan holde dem i skak. Vi kan rent faktisk fjerne den på os selv også. Ved brug af hvidløg. Og så kigger vi på æblesideredike, som jo altså også kan bruges til rigtig meget. Det er jo det her med, at vi går ud og køber i dyredomme. Til når katten har orm for eksempel, så går vi ud og køber i dyredomme af alt muligt, efter min optik, giftigt, ikke? Når det kan klares med ting, vi har i husholdningen. Så lad os kigge lidt på det. Men i hvert fald, der er kommet 2 nye beboere ind der. Kæmpe Jersey. En hane og en høne. Så må vi se, hvordan det går. Lad os videre til næste. Jeg har jo været ude og høste hvidløg, nu er de hængt her tørret. Men det jeg lige vil vise jer her, det var, hvad forskellen på hvidløg, der har stået i ganske almindelig jord uden noget, og så dem, der har stået i kobber. Nu tager jeg lige og fører den ene ind her. Der er forskel. Og de er jo altså passet en, så der er ikke forskel på noget andet, at den ene har fået kobber, det har den anden ikke. Det er vildt, ikke? Men lad os gå ud og kigge på de, jeg lod stå tilbage, fordi de har jo fået lov at sætte deres børn, så vi har næste års produktion af hvidløg, så lad os gå ud og kigge lidt på det. Og de står så her, og man kan jo så tydeligt se alle de her små børn, der sidder her, ikke? Det er jo det, der bliver næste års produktion af hvidløg. I kan se, der er 4, jeg har ladt 4 være. Så er der en her, der ikke lige er helt modnet endnu, men det er fint nok. Lad os prøve at se igen en af de her monsterfætre her, ikke? Det er hvidløg, det her, ikke? Og så tager jeg jo altså og piller dem her af og lægger ned i en papkasse, og så skal de helst stå tørt. Normalt så plejer jeg jo så at sætte dem her i november. Det vælger jeg så ikke at gøre i år. Der vælger jeg bare at sætte dem februar måned i stedet for. Og så bruger jeg kobber igen, ikke? For I kan nok se med sådan nogle hvidløg her. Der er jo mad til alle for pokker.
Og det bliver ved, og det bliver ved, og det bliver ved. Og den sidste. Det er ordentlig hvidløg, ikke? Det er jo helt vildt. Og de er jo altså passet ens. Der er ingen forskel. Anden af de her, de har jo altså fået kobber. Og nu skal vi jo så have renset det her kobber. Fordi det står jo og irer med tiden, ikke? Det man kan gøre, det er, at man tager noget æblecideredike. Så tager man noget groft salt. Og så tager man lige og pensler det over med en tandbørste. Men sørg for at få det skyllet godt efter i rent vand bagefter. Så er de klar igen til næste år. Og kan bruges til haven igen. Her mine pibeløg, de blomstrer nu og er i gang med at lave frø. De skal også snart høstes. Og så er der mine løg heromme. De skal også høstes nu her. Frøkapslerne her er klar. Jeg kan se, de sidder her. Så de skal klippes af, de skal tørres. Og så skal løgene pilles op. Og så skal de lige tørre lidt. Og så skal de i køleskab. Og så er de klar til madlavningen. Og så starter vi forfra næste år. Herover har jeg en lille hvidløg tilbage. Den fik lov at sætte sine børn. Ja. Så den kan vi også lige tage med op. Hvis vi kan få fat i den. Det kunne vi. En fin lille hvidløg, ikke? Men dem med kobber, de virker. Det bliver sådan nogle ordentlige monstre, og de er altså tunge. Det er helt vildt. Men jeg vil sætte dem her over tørre, og så vil jeg lige pille de der børn af, lægge dem ned i en lille papkasse. Og så er de klar til at sætte i det nye år. Lad os så videre til det næste. Så står vi lige og kigger på solsikken. Det er jo sådan med solsik, de vender altid hovedet mod midtersolen. Altid. Men der er jo selvfølgelig undtagelser, hvor naturen ligesom fucker lidt op. Og hvad står der? står her. Den vender hovedet den anden vej. Jeg ved ikke, hvad det er, den har fanget derovre, om det er kobbertrådene derovre. Så det er et eksperiment, jeg lige skal have prøvet af her næste år. Så har jeg en majs stående her. Der er det jo handblomsten, vi har her. De er jo selvbestøvende majs. Nu er den her ikke nogen kolber endnu, men det vil den gøre lige så snart de her de er klar til at smide pollen. Så kommer majsen op. Og majsen den sætter de her silketråd i toppen af majskolben. Hver tråd har forbindelse ned til hvert frø. Og når de her så er klar til at smide deres pollen, så drysser de ned over, og det bliver fanget af de her silketråde, som så tørrer ud, men gør at frøet nede i selve majskolben bliver bestøvet. Så det er et tegn på, at der er majs på vej. Der er majskolber på vej. Og lige snart de bliver tørre og klar til at smide pollen, så kommer majsen af. Lad os lige prøve at gå over og kigge til de andre solsikker engang. De står så her, og det er jo fuglene, der har været så venlige og så dem her, ikke? Og I kan se, alle hovederne peger hen mod midtersolen. Det gør solsik altid. Så er der så lige sådan en enkelt fra især, jeg lige skal have fundet ud af, hvorfor den har valgt at vende sit hoved væk fra solen. Om det har noget med det kobber at gøre, det skal jeg lige have fundet ud af. Men det bliver så først næste år, vi kan lege med det, ikke? Men de her, de får bare lov at stå. Og så kommer fuglene jo selv og tager frøene. Solsikfrøene. Og i mellemtiden, så har jeg jo kunne få lov til at nyde synet af de her smukke solsikker, ikke? Hernede, der er en Hawaii-blomst. Og den er jo blevet rigtig høj. Og det er den simpelthen på grund af den sommer, vi har haft. Den her meget triste sommer, ikke? Det gør altså, at de bliver så høje. Peberfrugten herovre, den kører også rigtig godt. Den har sat
Og der er rigtig mange peber på her, som så snart skal høstes. Den blev så ikke så stor, som den kunne blive. Og det er igen den her sommer, vi har haft. Jeg har jo så sammen med den sat ærter. Og der er også ærter på, ikke? Men de ærter, der sidder her på, der skal jeg have taget og gemt. Og så skal jeg bruge dem til at så næste år af den der, ikke? Og her der samler ærnet til stak, eller hvad man kalder det. Men den glemmer, at den har dem her. Det er sjovt med sådan nogle æren der. De kan ikke huske særlig længe deres hukommelse af dem. De kan gemme mad alle vejen, og så alligevel så kan de ikke huske, hvor de har gjort af, når de så skal bruge det. Herovre i køkkenhaven, eller det nu blev til, der går det jo også fint, selvom vi er sent på den, ikke? Salaten kommer op og så videre, men det er slet ikke gået, som det skulle. Så næste år tager vi og gør det igen. Og så laver vi en ordentlig start på det, ikke? Kartoflerne gror rigtig fint herinde. Og der løber markfireben rundt hernede. Så man skal ikke sådan bare lige vade ind. Men jeg går jo og lægger lidt ekstra halm på, går og holder øje med, at der ikke er nogen kartofler, der kommer op over den halm her. For det må de ikke. Så får vi grønne kartofler, og det skal vi ikke have. Så lægger jeg nyt halm på, som så bare får lov til at ligge og give næring til kartoflerne. Der bliver hverken gødet eller noget som helst til. Det hele passer sig selv. Og her der kan jeg jo altså gå ud og så pille de kartofler fra, jeg skal bruge. Og lade resten stå, fordi så bliver jeg ved med at have kartofler lige her. Fordelen ved også at bruge halm, det er, at du kan så eller sætte kartofler det samme sted hvert evig eneste år. Du får ikke sygdom i dem, når du bruger halm som bundlag til dine kartofler. Så kommer hankatten. Nej, hundkatten. Så er det. Vi håber selvfølgelig, at vi får en bedre sommer næste år. Og så har vi mere af den her laban her. Det er jo bøg. Og den indeholder jo gavsyre, så det tager ekstremt lang tid at få det her til at kompostere. Men alligevel, når du klipper, hvis du klipper, står det til mig, bliver hækken ikke klippet. Men da vi jo altså stadigvæk lejer det herude, så har vi jo nogle aftaler, der skal overholdes. Og der er en af dem, at hækken og sådan noget skal klippes, så det er vi nødt til. Havde jeg købt stedet her, så var den ikke blevet klippet, så den bare fået lov at gro derud af. Her samler jeg brændenælder til mine krydderier, ikke? Og vi skal nok komme ind og kigge det ind. Det bliver næste gang, fordi vi skal ind og have høstet nogle kæmpe peber, der er derinde. Så det er fantastisk. Men ellers så er det egentlig tidslerne, der vandt kampen herude i år. Og lige en du. Og det er klart med den sommer, vi havde. De kræver ingenting. Tidsler vil altid kunne komme op. Men det betyder så også, at hvis vi får en ordentlig start næste år, så kommer der altså noget bedre ting op her. Noget af det, der ikke har fået lov i år, ikke? Og julekronerne er også fint på vej. Står her. Og blå og hvide julekroner, de kan jo spises. Du kan spise bladene, du kan spise blomsterne, du kan spise det hele. Men de kommer op nu her, og de har jo altså også været lang tid undervejs, grundet den her sommer. Det er lidt trist med den sommer. Ærterne herovre, de bukkede under til sidst. Ved jeg ikke vandet. Jeg har slet ikke givet det vand det herude.
Men de holdt ekstremt længe i tørt jord på grund af den trappind der, ikke? Som jo også tager den atmosfæriske strøm ned. Så det var ikke meget farver, vi fik herude i år. Jeg skal lige se her om der er nogle af julekronerne, der kommer her. Det er der ikke. Her havde jeg jo sat julekroner sidste år. Og de fik lov at stå og smide deres frø. Men de er ikke kommet i år. Det er simpelthen den der sommer, vi fik. Ikke? Så har vi herude. Og gangstierne er heller ikke blevet slået så meget i år, som jeg ellers ville have gjort. Og det har også noget med den sommer at gøre, fordi så kan det lige så godt få lov at komme op. Det der nu kan komme op, så vi kan få nogle frø. Herude har vi jo brumbærne, og de er jo altså også, der går jeg jo også og spiser hver dag nu, ikke? Og det smager jo altså bare fantastisk. Okay. Det kan den. Det smager fantastisk. Og der er jo et hav her, ikke? Og det bliver ved, og det bliver ved, og det bliver ved. Familie med æbler. Og det smager jo godt. Bare det der at kan gå i sin have og lige sige hapsen gevissen, spise, og så kan man selvfølgelig lige tjekke, at der ikke er insekter i. Så får man protein også. Det er jo fantastisk at kan gå og spise. Her der er jo mad til lang tid, ikke? Vi skal jo også ud og have høstet den her på et tidspunkt. Og en blev til 2. Skal I ikke ud og fange nogle mus? B1 og B2. Sådan det. Og I kan se, at den breder sig jo hernede af nu, ikke? Brumbær kommer her. Brumbær er noget af det letteste at så. Det du kan gøre, når du alligevel høster, det er, når du så har taget brumbær. Tager jeg lige en, ja. Og du så vil have brumbær et andet sted. Så kan du gå med den her. Og du lige kaste den derind. Så kommer der brumbær derinde. Efter 2 år, så er der brumbær derinde. Så nemt er den at sprede. En anden ting, man kan gøre, det er, at man lige tager og lægger grenen ned her. Lægger en sten henover, så sætter den rødder. Og så kan man lige klippe den af, trække den op, og så kan man sætte den der, hvor man vil have den. Men det er altså nemmere bare at gå og smide de der bær. Lige gå over, snuppe et bær, kast det ind, og så er der sået. Og så har jeg jo fundet ud af, at videnskaben jo altså også har bildet os noget ind, når det kommer til kirsebær. Vi har fået at vide, at for at kirsebær kan fungere, så skal de igennem tarmsystemet på en fugl. Det er ikke korrekt. Du kan samle frøene sammen, og så kan du lade dem ligge tørre, og så kan du tage en hammer, slå den yderste skal af, og så kan du tage frøet, så kan du lægge det i køleskabet. Og der lader du det ligge i køleskabet i 3 uger. Så tager du og lægger det i vand, pakker det ind i et vådt stykke køkkenrulle, og så har du kirsebærtræer, der begynder at spire. Det er sådan, det fungerer. Så det skal vi også lave noget af på et tidspunkt. Jeg skal lige have samlet nogle kirsebærfrø. Nok om det. Lad os hoppe videre til næste. Så er vi jo i græsmarken. Når vi står og kigger ud over her, vi kan se alle de her frø, der er her. Og de flyver jo rundt, ikke? Og folk panikker lidt, fordi nu spreder vi en masse tisler ud over det hele.
Det er kun en meget lille procentdel af de frø her, som bliver til tidsler. Mange af de her faldskærme eller parasoller bliver fanget i spindevæv. Der bliver de ikke til noget. Og det er heller ikke dem alle sammen, der er udviklet. Hvor der sidder frø. Dem her kan I se, der sidder små frø på. Og så sidder der en her, hvor der ingen frø er på. Og det er cirka 65% af alle de her faldskærme her, at der faktisk sidder frø på. Det er ikke dem alle sammen. Her kan jeg se, der står jeg med 2. Der er ingen frø. De har ikke udviklet frø. De her har udviklet frø, som sidder nede for enden. Og det er så heller ikke alle frøene, der bliver til noget. Selvom de flyver og lægger sig. Fordi det kommer også an på jorden. Nu tisler, de kræver ikke særlig meget for at gro. De kan gro i en sandørken, hvis det skulle være. Og så er der jo rigtig mange af dem her. De falder jo lige ned. Ligger her på græsset. Og der er jo kører og slår gangstier her. Så når de heller ikke at blive til tisler. Så det er faktisk kun en meget lille procentdel af alt det her, der bliver til tisler igen. Det er sådan, naturen er bygget op. Det er sådan, naturen fungerer. Men folk panikker lige snart, de ser de her faldskærme komme flyvende i luften. Ikke? Fordi, nu får vi mange tisler. Nej, det gør man ikke. Det gør man ikke. I kan se bare her. Jeg kan tage sådan en hel ud af den håndfuld, jeg har her, eller den lille portion, jeg har her, der er der 2 med frø på. Resten er der ingenting. Men det, jeg vælger at gøre her, er lige tage min hæksaks. Hvis det er, nu gør jeg det ikke her. Men hvis det var, jeg havde naboer, der var bekymrede og så videre, så lige tage en hæksaks og så lige klippe dem ned. Men altså, det er en meget lille procentdel af det her, der bliver til tisler næste år. Lad os hoppe videre til det næste. For lige at forstå bedre, hvorfor det ikke er alle frøene her, der bliver bestøvet. Her kan I se, der er en uden frø her også. Jeg fik sagt det lidt forkert før. Cirka 65% af de frø, der fremstilles i selve tislen, bliver ikke til noget. Selve blomsten er delt op i flere blomster i blomsten. Og det betyder, at når bien eller brumbassen kommer ind her, så skal den ind og bestøve hver enkelt af de tråde her, før at de kan blive til noget. Så derfor er ikke alle af de her parasoller, I kan se, der sidder også her. Skal jeg se, om jeg kan få den af. Der er heller ikke frø på. Og det er hver tråd her, femmertråd, der sidder på blomsten, har forbindelse ned til frøene, som sidder herinde i. Og det stikker. Så det kræver, at bien, brumbassen osv. bestøver samtlige tråde, hvis alle frø indeni her skal bestøves. Det er kun dem, den rør eller bestøver, som bliver til frø hernede i. Og så flyver de ud, og så bliver de sået, men mange af dem, jeg kan blive ved med at finde nogen, der ingen frø har. Det er simpelthen fordi, de ikke, der var en her. Et frø her ud af den portion, jeg har her. Ikke? Der er et frø. Så det er ikke dem alle sammen, der bliver til tisler. Lad os så videre til næste. Så er vi ude her om aftenen. Og det er fordi, at jeg jo på et tidspunkt lavede det her med at lyse orm. Og det var jo selvfølgelig alt for tidligt på året. Og selvfølgelig kommer ormen ikke op på den tid af året. Vel? Så længe der er frost i luften, så bliver de nede i jorden. Men nu er de oppe, og klokken den er lige nu her lige omkring 10. Halv 10. Så nu vil jeg gå ud og lyse lidt orm. Så jeg har lidt lys her. Og så træder man meget varsomt, fordi den mindste rystelse i jorden gør, at ormene trækker sig ned lige med det samme. Så man går meget forsigtigt. Man kan bruge det som løsfisker.
hvis man skal ud og fange lidt fisk, så er det den nemmeste måde det her, det er at fange ormene på den her måde. Nu vil jeg ikke fange nogen af dem her, jeg vil bare vise, at de er altså oppe ved jordoverfladen nu her. Men man kan jo så gøre det klokken 4 om morgenen, for eksempel. Der vil der være mange flere, end der er her ved aftentid. Men lad os prøve at kigge på det. Nu skal jeg prøve at træde varsomt her, fordi man skal ikke jogge ret meget på græsset, før de søger ned. Og det går bare stærkt. Det man så gør, det er, at man selvfølgelig lyser dem, og når man så kan se dem, så tager man lige med den anden hånd. Det kan jeg jo så ikke nu, fordi jeg holder et kamera i den hånd. Men så tager man simpelthen lige fat i ormen og trækker den op. Og så har man jo altså den til at kan fiske med. Det er lidt nemmere at stå og grave orm op, ikke? Der var en, der smuttede ned der. Det går bare stærkt. Jeg skal se, om vi kan finde et sted her, hvor der er. Jeg skal nok lade være med at gå for stærkt hen over græsplænen her. Herinde. Den smutter også bare ned. Der også en. Jeg ved ikke, om I kan sidde på kameraet her. Den trækker den også ned, ikke? Men så tager den simpelthen bare og med den anden hånd lynhurtigt. Det er en meget hurtig bevægelse, der skal til. Men der klokken 4 om morgenen, der vil græsplænen her simpelthen bare være fyldt derinde til. Håber I kan smutte den ned. Og det går bare stærkt. Det er klart, der klokken 4 om morgenen, der vil de selvfølgelig være meget højere op på græsplænen, ikke? Der er også en snegl, den er lige der. Og nu er græsplænen lige her sådan rimelig høj. Men det er sådan, man fanger regnorm, hvis man skal ud og fiske. Og man kan altså nå at tage en pæn portion af dem. Det er også en der. Ja, der. Nu smutter den ned. Og det går bare stærkt, når de går ned. Men altså, det jeg vil prøve at vise her, det var, at man kan altså godt lyse orm, og man har brugt det i mange år, generationer. Jeg kan huske, at jeg var tidligt op sammen med min morbror, så var vi ude at lyse orm der klokken 4 om morgenen, inden vi tog ud og fiske. Og vi havde altid rigtig mange orm med. Og man kan godt stadigvæk gøre det, kan I jo se. Nu har jeg så ikke fanget nogen. Det var så heller ikke min tanke, fordi jeg har et lys i den ene hånd, og så har jeg et kamera i den anden. Der ligger også en. Jeg skal prøve at se, om jeg kan se den på skærmen. Uden at ramme græsset. Ja, så smutter de ned lige med det samme. Så det er en lynhurtig bevægelse, der skal til. Der var en mere der. Og man skal altså ikke træde særlig hårdt på græsset. Men klokken 4 om morgenen, der vil de være meget højere op på græsplænen. Og der vil man altså kunne se mange flere. Jeg synes jo personligt, det er synd, at hvis man skal ud og fiske, man så gør det om aftenen, at de så skal ligge sådan en spand. Så hellere der om morgenen, tidligt om morgenen. Men det er en måde at fange orm på. Lad os hoppe videre til næste.